Hej og velkommen til denne video fra wp-manual.dk. I dag vil jeg vise, hvordan vi integrerer Google Analytics. Først forklarer jeg lige, hvad Google Analytics er, og så viser jeg, hvor vi kan oprette en konto, som vi har behov for, og så hvordan vi lige finder vores kode, og så går jeg ind og viser, hvordan vi integrerer den i vores WordPress-blog. Men først Google Analytics. Google Analytics er et gratis værktøj fra Google, som kan hjælpe dig med at analysere al den trafik, der kommer ind på din hjemmeside. Hvis du ikke ved, hvad der sker på din hjemmeside, så kan du heller ikke forbedre din hjemmeside. Så vi vil gerne vide sådan noget som for eksempel, hvor mange besøgende der kommer, antal, hvor lang tid de bliver på hjemmesiden, hvor mange sider de ser, og om de forsvinder fra hjemmesiden med det samme. Og ved hjælp af Google Analytics kan vi også sætte forskellige mål op, så vi kan for eksempel se, hvem det er, der udfylder vores kontaktformular, hvem det er, der køber vores produkter, hvem det er, der henter vores PDF-filer. Alle den slags kan vi se ved hjælp af Google Analytics. Google Analytics er en helt anden historie for sig selv, hvordan man bruger. Jeg viser bare i dag, hvordan vi integrerer den. Jeg vil anbefale, at du kigger på Analytics-bogen for eksempel, hvis du vil vide mere om Google Analytics. Men lad os nu prøve at gå over på Google Analytics og se, hvor vi gør det henne. Jeg går ind i min internet, eller min Firefox her, og på google.dk/analytics. Du kan se adressen heroppe. Der vil du komme ind på den her side her. Det du skal bruge for at kunne bruge Google Analytics, så skal du have en Google-konto. Hvis du ikke har sådan en, så skal du oprette sådan en først. Har du sådan en, så kan du logge ind på din Google. Jeg viser dig lige, hvordan jeg kan være logget ind her. Hvis jeg lige logger ud med det samme. Så kan du se heroppe, der er sådan en login heroppe. Hvis du har en konto, så kan du logge ind i Google her med den. Hvis ikke, så skal du lige oprette en først. Det kan du, der er for eksempel sådan en kommer du i gang her. Er du inde på siden her, så er der også en, der hedder tilmeld dig nu, hvor du får lov til at oprette en konto. Hvis jeg nu siger anvend Analytics, fordi jeg nu har en konto, vi kan lige prøve at trykke på tilmeld dig. Der er en tilmeld. Nu kan jeg logge ind med min konto og alt det her. Først der sker det, at jeg simpelthen kommer ind i min herinde, hvor man kan se forskellige sider jeg har. Det man så skal, det er, at man skal have oprettet en ny. Hvis jeg går ind på min konto lige her, så har jeg en her til tilføje websideprofil. Så kan jeg sådan set bare tilføje mit domæne. Alt det her, den proces, den kommer sådan set igennem, når du opretter din konto. Og så er det den første hjemmeside, du skal. Og så simpelthen bare, hvis vi siger, at jeg har ruskumsnusk.dk, og så kan jeg vælge, om jeg vil se al den trafik, der kommer fra AdWords også. Men det vil jeg ikke lige første omgang. Ruskumsnusk, og så siger jeg udfør. Og så kommer jeg ind her. Så får jeg min sporingskode. Først har jeg profilnavn, webside, og så har jeg min unikke UA her, eller min ID for Google Analytics. Det er sådan set den, jeg skal bruge. Manuelt kunne jeg godt sætte den her ind i footer.php, det er der mange, der gør. Men jeg vil egentlig vælge at bruge et plugin i stedet for. Så det er den her kode, jeg skal huske. Så den husker jeg lige. Assistent-kontrol, siger jeg lige højre klik, copy til. Så kan jeg sådan set gå til. Så har jeg sådan set alt det, der skal bruges. Det er jo selvfølgelig en hurtig proces, det her. Det tager lidt længere tid for dig, fordi du skal først oprette en konto og alt det her. Men det går ud fra, at Google nok skal guide dig igennem. Jeg går tilbage over min kontrolpanel. Her der skal simpelthen tilføje et plugin. Jeg siger tilføje nyt. Og den jeg gerne vil have, den hedder Google Analytics for WordPress. Jeg skal nok lægge et link til den i indlægget selvfølgelig. Så siger jeg søg plugins. Heldig nok så er den øverste, der er her, Google Analytics for WordPress, og den lades der i Yoast eller hvordan. I hvert fald en hollænder, som også har et udmærket podcast om WordPress. Men jeg kan sige installer. Tilfældigvis har jeg, så vidt jeg husker, installeret den her, men du vil kunne trykke heroppe på installer nu, og så vil den gå i gang med at installere. Lad os så sige, at den er blevet installeret. Så herovre til venstre, så kommer der så et lille punkt herovre, der hedder Google Analytics under dine indstillinger. Google Analytics. Kommer ind her, og så skal du skrive din account ID her. Det var den, vi kopierede lige før, herovre fra Google Analytics. Det er simpelthen den her. Hele den streng der, sætter du ind her. Og så er du sådan set kørende. Så kan du vælge at i den her have nogle track outbound clicks og downloads. Det vil sige dem, der klikker sig ud fra siden. Så kan du spore dem og lidt forskellige andre muligheder får du. Men hvis du ikke rigtig ved noget om Google Analytics, så skal du bare stille dig tilfreds heroppe til at starte med. Men hernede er der i hvert fald nogle mere avancerede indstillinger, som er sjove at lege med, hvis man går meget op i det.
Og så har du sådan set installeret Google Analytics. Måske fordi at de her plugins her, de er afhængige af et enkelt lille POP-tag i bunden af din footer.php. Hvis den ikke er der, så virker pluginen ikke. Så lad os lige prøve at se, om vi kan finde den. Herovre til venstre har du den udseende. Har du din editor. Det er herovre, vi kan kigge på filerne. Jeg kan prøve at vise dig, hvordan den lille streng kode den skal se ud. Vi skal over, den hedder footer.php herovre. I menu, eller i punkterne herovre. Så kommer vi ind på siden. Og så står der måske en masse forskellige volapyk her. Det du skal lede efter, det er den der. Når den, hvis den er der, så virker pluginen også. Hvis den ikke er der, så virker det ikke. Og nu har du sådan set installeret din sporingskode i Google Analytics, og så vil der gå op til 24 timer, før du registrerer noget trafik. Den skal lige i gang først. Når det er sket, jamen så kan du gå i gang med at kigge på alverdens sjove statistikker. Jeg kan prøve at kigge på lige for min blog her. Og jeg kan se en masse forskellige trafik her. Så jeg har gennemsnitligt 150 besøgende om dagen. Og det er sådan set meget fint at få en masse andet informationer hernede, som er sjovere at vide. Det var alt for denne gang. Håber du finder ud af at få integreret din analytics kode, fordi der er rigtig meget god information at hente.